Certainly, let's just jump out into it. Let's just do it when you're ready. Jeg har lige været nede og købt nogle roulader. Og der er ikke nogen minder hos mig, andet når man har fået sukker. Det her det er russisk roulade, og vi skal tage en ordentlig bid med lukkede øjne. Delicious. Sats noget hjortet, og det må jeg jo gøre både på. Men ja, da. Fy for helvede. Nej, det er meget værre. Luk øjnene. Det smager lidt af cocktailpøl. Ej, den så god. Jeg kunne næsten smage det. Så er det mere en tur. Tre, to, en. For helvede. Jeg var heldig. We did it. Nej. Prøv at se det her lort. Ej, jeg er så ædru. You wanna humiliate me further? Lige af, mens man spiller, det er ret sejt. Hvad fuck står A for? Aktiv opkast. DGA, gode gamle opkast. Hvad fuck mener du? Roulade. DGA, taktisk afkast. Cocktailpølser. Det har jeg aldrig sagt. Jeg kan altså ikke op, men jeg vil ønske, vi gjorde. Det her det er russisk roulade. Jeg håber virkelig ikke, parkeringsvagten kommer. Jeg hader chat, mand. Jeg var heldig. Der var CPI. CP er til dem, der er nye til streamen. CP står for cocktailpølser. Jeg havde så meget volumen i sækken, jeg kunne ikke mere. God gamle mand, ja da. Gutter, kæmpe for helvede. Russisk roulade. Da. Ædru. Jeg var ædru i dag. Ædru. Kom og sige det for helvede. Er jeg i Palæstina eller hvad? Nej, nu smager det jo dårligt. Nej. Prøv at se det her lort.